Bruce Springsteen, Cover Me. Deletid præsenterer ugens Facebook-gruppe. Facebook-gruppen til overflødige statusopdateringer med undertitlen "Har du noget på hjerte, som er inderligt ligegyldigt, så fortæl om det i en statusopdatering her på siden, og skån alle andre for den." Faktisk startede det med, at jeg var rigtig meget træt af Facebook, fordi at jeg synes, der var så meget overflødigt bras. Og så inden jeg ligesom besluttede mig for at nedlægge min profil, så tænkte jeg, at nu vil jeg da prøve sådan i en form for satire-sammenhæng og lave en gruppe, hvor at jeg gjorde lidt grin med alle de her overflødige ting. Og en af de første opdateringer, jeg skrev, var, jeg har lige fået en skumbanan. Fordi det er sådan nogle af de ting, man nogle gange læser på Facebook, at man har fået en is eller et eller andet, hvor man bare tænker, hvorfor i alverden skal jeg vide det? Og så kom der nogen ind, og de begyndte også at bidrage lidt, og så udviklede det sig, og nu har vi langt over 800 medlemmer, og det var slet ikke meningen, at det skulle blive sådan en succes. Der er selvfølgelig en del af de her opdateringer, som handler om, at nu har man spist en is, og nu har jeg lige været nede i træningscenteret og løbet en masse kilometer på løbebåndet. Og så sker der simpelthen det, tror jeg, i sådan en gruppe, at der opstår sådan en form for socialt fællesskab, sådan så at nogle af opdateringerne ikke sådan er sådan typisk overflødige, men måske i høj grad også henvender sig til nogle af de andre i gruppen. Og der er det sådan lidt en udfordring, fordi nogle gange har man lyst til at sige, nu må I lige huske at være overflødige, for det er jo det, der er emnet. Men jeg tror, at i et socialt medie, der bliver der bare etableret sådan nogle forbindelser på tværs, og så begynder man, som i den her gruppe for eksempel, at skrive breve, håndskrevne breve til hinanden, som man så sender. Og der er faktisk også en del, der mødes fysisk, altså mødes simpelthen, vælger et tidspunkt og mødes på, og så sidder de og drikker en kop kaffe et sted. Søndag kan du høre Cecilie Nordby på P8 Jazz i hendes helt eget program. Det er Cecilie Nordby, der er her i studiet. Et vældig lykket samarbejde.